Velkommen. God onsdag aften. Den er kun sådan 4:15 eller lidt mindre. Men jeg er sådan set mere eller mindre på vej i seng. Det har været et stykke tid. Jeg gider ikke så meget mere i dag. Den er mit vækkeur er jo 3 minutter. Det er sådan 10 minutter i 4. Jeg ser lige den her episode af forfra, fordi jeg havde en masse afbrydelser i dag, og var træt i går. Jeg startede kl. 12. Men jeg nåede til sæson 6, episode 8. Så ser jeg lige, jeg var næsten færdig med 8, men nu, fordi jeg var så træt i går, og havde pauser i dag, og sådan noget, der er kommet mad og sådan noget. Jeg er ude at spise popcorn, og ude at vaske hænder 2 gange frem og tilbage. Jeg mangler 8, 9, 10, 11, 12, 13. Det vil sige 8, 9, 10, 11, 12, 13, mangler 6 episoder. Det er så næsten før jeg kan sætte færdigt i dag, det må jeg kunne gøre. Fordi jeg skal ikke lave varm mad og noget, jeg bare ligger og klo her. Så det har taget mig 3 måneder at komme igennem den her. Det har det, fordi jeg har tit været meget sent om aftenen, det jeg er gået i gang med at kigge, fordi jeg har travlt hele dagen med at lave video og Anders Sandblad er gået ture og optaget videoer end muligt. Det er også fint nok. Så jeg synes stadig, den er god og spændende. Men handlinger er ved at blive med. Det er nærmest som om, den har startet ferie forfra. Fordi den der planet, de kom til, den er jo gået til grunden. Så fløj de 125 år ude i verdensrummet i sådan noget dvalesøvn og kom til en helt ny planet, hvor der også er nogle nye mennesker nu. Og så er der en masse nye konflikter og en ny sekt og nogle kroppe, som bliver overtaget. De overtager kroppen og sådan noget. Der er en masse mærkelige ting, der foregår. Så der er også en episode, sæson 7, som dog ikke er på Netflix. Hvis den der sæson 7 kommer, det kan være, at jeg ser den helt forfra. Men det bare skulle bare være sådan en lille kort video. Fordi nu vil jeg lægge mig og se den her forfra her.